Kurdistan TV-seere. Vi står her på Københavns Lufthavn og venter på, at en gruppe af folketingsmedlemmer skal vende tilbage fra Kurdistan. Så vi står her og skal stille dem nogle spørgsmål i forhold til deres tur i Kurdistan. بینەرانی خۆشەویستی کوردان TV ئێمە ئێستا لە مەتاری کۆپنهاگن لە دانیمارک چاوەڕێی چەند جەماعەتێک پەرلەمەنتاری دانیمارکەکەین کە ئەگەڕێنەوە لە کوردستان. ئێمەش لێرەین هەتا چەند پرسیارێکیان لێ بکەین. Velkommen hjem fra din rejse. Kan du fortælle lidt om, hvor du har været henne, og hvor du har været i hvilken byer? Tak, jeg er lige kommet hjem, og jeg har været i Kurdistan for første gang i mit liv, og har været i Erbil-området. Og vi har så set og snakket med rigtig mange mennesker og set nogle institutioner. Jeg har snakket med Barzani, det var en stor oplevelse, og har snakket med premierministeren og udenrigsministeren. Udover det så har vi set en skole, et hospital, har snakket med en kvindeorganisation. Så det var virkelig en stor oplevelse for mig at se, at man bygger et land stille og roligt op. Så hvad er det, du har taget med dig hjem her til Danmark? Det er, at Kurdistan er i gang med en rivende udvikling, som mange i verden faktisk ikke er klar over. Samtidig med, at man i Kurdistan bygger et demokrati op fra bunden af, stille og roligt. Og det sagde jeg faktisk også til udenrigsministeren, at det er jo enormt spændende at se, at I bygger et land op. Det er ikke rigtig gået op for nogen, og det er jo fantastisk at se, at det kan lade sig gøre. Så det, jeg tager med op her, det er jo at fortælle den her gode fortælling om Kurdistan. Der er langt vej. Der er stadigvæk nogle ting, som halter, og det er jo klart, når man har været undertrykt i så mange år. Der skal også økonomi på plads. Investeringerne skal strømme mere til, end det gør i dag. Men alt i alt sidder jeg tilbage og tænker, det her, det er muligt. Hvordan var dit møde med de kurdiske befolkning, altså med den kurdiske befolkning, hvis du overhovedet var i kontakt med folket? Vi var ude at gå nogle ture. Det der var, det er jo, at det var også sjovt for mig at se, det er der mine rødder stammer fra. Og mange snakkede jo direkte kurdisk til mig, og det gjorde Barzani også, præsidenten og udenrigsministeren, at flere der spørger Ayukurmonji, og så snakker de kurdisk til mig, og jeg prøver ligesom at fortælle, at jeg er ikke så god til kurdisk, men at jeg føler mig jo selvfølgelig som kurder også. Og det var meget rørende, fordi at se en befolkning, som egentlig får frigørelsen og bliver selvstændig, altså mentalt, rent fysisk kommer den selvstændighed også snart. Det var fantastisk at se. Nu er det jo første gang, I var dernede alle sammen. Hvordan vil du som folketingsmedlem sørge for, at der forbliver den her kontakt eller den her tætte forhold med Kurdistan? Altså, jeg ved i hvert fald, at nogle af mine kolleger, Holger K. Nielsen, som sidder også i præsidiet, snakkede om at tage Folketinget ned. Det vil sige, at præsidiet skal måske på et nyt besøg i Kurdistan, og så bliver det jo for mit velkommen ikke sidste gang, jeg er dernede. Det gør det bestemt, at jeg skal derned igen. Det skal jeg både som politiker, men det skal jeg også gøre som privatperson, og skal tage mine børn med ned, for eksempel, og min mand med ned, og se Kurdistan en gang til. Men udover det, så ved jeg, at der er rigtig mange af mine kolleger, som snakker allerede nu om, hvordan man kan skabe kontakt. Vi fik delt mange visitkort ud. Det kvindehjem, krisehjem for udsatte kvinder, der snakkede jeg også med dem om, hvordan man kan skabe kontakt med andre krisehjem her i Danmark, så de kan få noget inspiration. Så de kan blive inspireret af den måde, danske NGO'er arbejder på kvindeområdet. Så på den måde håber jeg også, at mange af de her mennesker kontakter mig og bruger os. Der er ingen tvivl om, at alle dem, der er taget afsted, har en stor interesse i det kurdiske spørgsmål. Så det er ikke kun spørgsmål om det politiske, det er også mere det sociale i forhold til kvinder, kan jeg høre, og det har i hvert fald vakt din interesse eller din opmærksomhed. Og det er jo klart, fordi jeg er socialordfører, og når jeg er det, så er min interesse jo meget de udsatte borgere, det er børn, det er kvinder, det er stofmisbrugere. Hvad gør man har kvinderne for eksempel ret til abort? Kan kvinderne bliver de udsat for æresrelateret vold, og hvad gør man? Kan man give dem en ny identitet? Det er jo sådan noget, der optager mig rigtig meget. Og det er også derfor, at jeg synes, det er rigtig vigtigt, at når Kurdistan nu bliver bygget op, som de gør, med 180 km/t. Det er rigtig vigtigt, at man også husker at løfte bunden, og det ved jeg også godt, at regeringen er fuld i gang med dernede.
Øslem, til sidst vil jeg bare spørge dig, hvordan ser du fremtiden for Kurdistan og det kurdiske folk? Meget, meget lyst. Og jeg har aldrig været så positiv i forhold til kurderspørgsmålet, som jeg er nu. Altså, og jeg kan se, med den fredelige løsning, så når vi rigtig, rigtig langt med det kurderspørgsmålet. Og det synes jeg, at jeg sagde også til Barzani, det er meget ydmygende måde at gå ind og sige, jamen, ja, vi prøver at se, hvad vi kan gøre. Der er ingen tvivl om, at med Barzani i spidsen har kurderspørgsmålet i den grad har udviklet sig, og man har også været i stand til at adskille kurderspørgsmålet med terrorspørgsmålet. Det første gang, at tyrkerne, da vi var dernede, så var der en delegation fra Tyrkiet, som kommer ned, fordi de vil have et møde med de kurdiske ledere. Og det er jo klart, det er jo sådan noget, jeg bliver rigtig stolt af at se, at det er muligt. Altså for mig er det ikke et spørgsmål om tid, at vi har et Kurdistan. Vi har allerede et Kurdistan i øjeblikket.